Mit navn er Michael Monson. Jeg er stifter af Adtimize, eller som vi kalder os selv, familien Adtimize. Du kender sikkert følelsen af, at du gør alt for at tiltrække kunder, men alligevel råber de ikke i kor efter dig. Eller måske er det hele bare nyt for dig. Uanset hvad, er du landet det rigtige sted.